Jeg hedder Louise, og jeg er life- og business coach. Vi er nu i oktober måned, og det betyder også for mig, at det er tid til at gøre status over de mål, jeg satte mig i starten af året. Når du sætter dig et mål, så er det også med til at inspirere dig, og det er med til at motivere dig. Og når det er, at du skal nå et mål, så er det vigtigt at holde fokus. Men ved selve målet er det også, skal du være specifik. Vær så specifik som muligt, og så klar som muligt på, hvad er det, du skal nå. Og når du har det her specifikke mål, så bliv endnu mere specifik, for det bliver meget nemmere for dig at komme i mål. Prøv at forestille dig, at du er på vej på efterårsferie. Du er på vej fra København til Rom. Du har sat GPS'en, og du har en vis tidsperiode til at nå det her mål. Men på vej mod Rom, så vil du lige ind omkring Frankrig og kigge på nogle spændende ting. Du vil lige op i Alperne og se, om sneen den er faldet. Og du stopper også i Milano for at mærke den italienske kultur, smage den italienske mad og drikke lidt italiensk vin. Og alle de her ting, de er super dejlige, og de er super hyggelige, og de giver nogle spændende oplevelser. Men det hjælper dig ikke på vej mod dit mål. Så du skal ikke gøre det. Drop alle de afstikker på vej mod dit mål. Det er meget vigtigt, at du holder fokus, hvis det er, du ønsker at nå dit mål inden for en bestemt tidsperiode. Det du kan gøre for at komme i mål, det er en ting du kan gøre, det er at bruge dit netværk. Er der nogle andre, der kan hjælpe dig på vej mod dit mål? Er der nogen, som har noget ekspertviden inden for det her område, som du kan trække på? Den anden ting, det er, lav en strategiplan. Lav en plan for, hvordan du kan nå det her mål. Og den sidste ting, som jeg vil sige til dig, det er, nyd processen. Ha' det sjovt på vej mod dit mål, for det bliver meget nemmere for dig at komme i mål. Men jeg vil ønske dig alt muligt held og lykke med det på vej mod dit mål, og så vil jeg sige tak for din tid.